I dag er det juleaften. Juleaften. Hvad for noget? Hvad har du været ude i? Hvad var du inde efter? Ingenting. Nej, det passer ikke. Det passer da i hvert fald. Nej, det passer i hvert fald. Kan du så gå ind og kigge? Kan du godt lide gaven? Nej, det tror jeg ikke. Har du været inde og se inde på mit glasskab inde i soveværelset? Har du hængt den op? Ja, panda. Er de ikke fine? Må jeg se den? Jeg har ikke set den udpakket. Nej. Nej, jeg ser da en video af dig og dit møde med din gave. Kan det godt nå? Ja, det kan det. Ja. Fordi de kan skubes ud Og ind. Og det er? Det er det, der er Ja, bogen på. på. Ja. Det er da smart. Synes jeg. Ja, den vil jeg nu ikke lige Sæt op. nej, fordi jeg tog ikke lige, hvis det blev våget så uden grund. Det skal du nok regne med, det bliver, når du går i bad. Ja, ja. Jeg vil faktisk hænge det op. Hænge det op eller noget. Fordi det vil ikke lige have op til det. I første omgang. Skal der så system og sådan noget på den? Ja. Det er da smart. Kan du så være der? Ja, jeg er da ikke tyk. Nej, men når du skal stå der og række efter håndklæder og sådan noget, så kunne det være, måske det være lidt bøvlet. Nå. Det ser da fint ud. Så kan du bruge den til det i stedet for. Det er også godt nok. Skal være herhenne? Ja, det er ikke bedre. Jo. Fordi det er så bedre, at jeg har tænkt til at stå derovre. Ja, sådan der ikke bliver vådt her, eller hvad? Ja. Det var jo smart ting. Næste. Har du også shampoo til håret, så står der? Ja. Klar, okay. Ja, ikke selvfølgelig. Jo, for vi zoomer ikke ind.
Jeg synger